dag alle sammen. Velkommen ombord. Det er kaptein. På plass, så vi er helt klare i cockpit. Skal vi etter hvert stenge. Vil du ikke have et glas vermut? Nej tak, men jeg vil gerne have en bajer. People fall in love in mysterious ways. Maybe just the touch of. Hvad er dit bedste råd, hvis man skal til Magaluf? Fucking husk kondomer, I vil ikke have venner med hjem. Wow! Uff, uff, uff. Inget til dig, Jørgen. Tut, tut. Kom løbet. Ryk mig derude. Ryk mig derude med kaffen. Tak. Kan du sige mig, hvornår? Jeg har trukket midten. Jeg har jogget i en lort sammen. Dovendyr. Dovendyr. Cause you had a bad day. You take it one down. You sing a sad song just to turn it around. You say may I help you? Like, do we got a problem? You looking at? And we missed the cruise by 5 minutes. Oh, there you are. Hey, you guys got any espresso martinis? Yeah, I do. No. Oh. Jeg aner slet ikke, hvem du er. Jamen, jeg hedder Emil, jeg spiller i den gruppe, der hedder Suspekt. Nå, okay. life could be a dream. Life could be a dream. Do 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 some.
Watch this. Oh, yes. Sometimes my genius is... It's almost frightening. What? We're flying to Philadelphia. Oh, hell no. That's hell no. There's a calm before the storm. I know it's been. Yes! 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 Nine! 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 Goddag her. Du har en god weekend. Kom så, kom væk. Nej! Kan vi ikke slappe? Hvad du laver for at få advarselsarmeren på? Vi har taget 4 pulverslukker, og så måske bare lavet lidt med dem. Det er sgu lidt for med Victor, ikke? Nej, for jeg var ikke en del af det. Jeg gad bare ikke sige noget om det. Så klippede de mit armbånd. Nu skal jeg gå 2 kilometer hver morgen og komme op og få mit nye armbånd hver morgen kl. 8. Nå, jamen hvad har du så lært af det? Har du lært noget? Ja. Hvad? At jeg ikke er i særlig god kondi. Du er Tom. Godmorgen, Tom. For helvede. Sørensen. Godmorgen, Tom. Ja, det er godt, der er dig, Tom. Goddag, Tom. For helvede. Skide godt, Tom. Tom Sørensen. Godmorgen, Tom. For helvede, mand. Tom. For helvede, mand. Godmorgen, Tom. For helvede. Hvordan kan du snige sådan? For helvede. Chancen på at tage ud af fronten, lad den træk i, så vi kan den, for den kunne jeg glemme give som sagt. Aggressiv hele, ja. Nej, det der gøjleri kan du ikke lave. Ja, vi har ikke lige... Ja, men det beklager jeg. Det var ikke. Der var vindelig venstre op, ikke?